Vi kører. Ja, i anledning med, at den 24. i morgen, og Steffen er begyndt at komme sig om på en mindre skade, vil han nu lave Danmarks sygeste trick, som vil få alle pigerne til at trække de største sneglespor. Men jeg tror gerne, han vil snakke lidt mere selv om det. Mange tak, Mads. Velkommen, Steffen. Ja, som sagt har jeg haft nogle større skader med mit knæ. Og det har været en lang periode, men jeg føler mig på top igen, efter vi havde været på Tour de Fis. Så jeg føler mig helt klar til at komme ud i morgen og bare lave det vildeste trick. Så det bliver rigtig godt. Og gang efter skole, så er jeg ud og tage ud i blod. Og det glad her. Hvad fanden? Giver du da ikke ud støvsuger i en anden tidspunkt? Det var da fanden nærmest. Sluk det pis, vi er ved at lave tv her. Sluk så. Ja. Ja. Ja, men det var så det, jeg skulle lave i morgen, så ja. Ja, så håber vi på godt vejr. Ja. Ja. Kolder du nu? Godt. Hvad? Med fingre. On crash. Hold fint. Fuck, er der varmt, mand. Au, for helvede, siger det. Det går tosser. Det gør Nasser. Det går fandme ondt. Det går fandme ondt. Ja, men Det går nu.